Vi har her tre forskellige plugs. Vi har en standard, så har vi vores shark. Vores shark findes i to udgaver, en med krave og en uden krave. Ellers er de ens. Så findes der vores shark pro, som vi har herover. Standarden, det er jo den, når vi skruer en skrue op i midten, jamen så ryger et ben ud til hver sin side. Den er god til f.eks. mursten og beton. De to andre her, jamen det er sådan nogle universal. De kan både bruges i mursten og beton, men kan også bruges, hvor der er hulrum. Det kan være f.eks. en gipsplade eller en cellesten. De laver nemlig blomsten på bagsiden. De har også de her finder her, der gør, at selve pluksen ikke drejer med rundt, når skruen kommer i. De to har samme udtræksværdi i gips, for der er det gips, der er det svageste led. Der hvor proen har sine gode egenskaber, det er, når vi monterer den i beton og mursten, så laver den en pukkel på midten og på bagsiden, og det gør, at vi får en fantastisk udtræksværdi på vores pro. Den her har en udtræksværdi, hvis det er en 8 mm i beton på 110 kg, hvor den her er nede på 40 kg.